De enkelte virksomheder får tildelt deres egen personlige stand af kommunen til at lægge indhold op, præsentere sig selv via video, live-møder, pdf'er, eksterne links, branding og meget mere. Med forskellige udstillingshaller og temarum kan man have dedikeret og emnefokuseret indhold, hvor kommunale kurser, private tilbud og hjælp kan tilgås på en struktureret og strømlinet måde. Det er også muligt at tilbyde leverandører en separat stand eller et rum, ligesom det er muligt at afholde netværksmøder og gruppeindsatser, hvor antal deltagere og emner kan styres centralt, f.eks. til jobcaféer. En centralt baseret informationsdesk, hvor hjælp og forklaringer til brug af systemet kan findes, og hvor information til borgerne om, hvordan et jobcenterforløb foregår, kan vises. Dette kan let opsættes via videoer som denne, og endda præsenteres på forskellige sprog. Det virtuelle jobcenter dækker over flere moduler, og netop denne modulære tilgang sikrer, at alle kommuner, små som store, kan være med i deres eget tempo, særligt med henblik på at få oplært medarbejdere og virksomhedskonsulenter. Det giver muligheden for at starte stille og roligt, f.eks. med en jobmesse med lokale virksomheder. På den måde er man endnu mere sikker, når man træffer beslutningen om at integrere de lovpligtige møder i en og samme platform.